Velkommen til Esbjerg og til denne vej, som hedder Frodesgade. Den er noget trafikeret. Vi står ude for nummer 150 derovre. Og hvad har dette her så med noget at gøre? Jo, denne bygning var skueplads for 2. verdenskrigs første civile offer. Ja, det lyder mærkeligt, men den er desværre god nok. Den 1. september 1939 invaderede Hitler-Tyskland Polen, og det kostede selvfølgelig menneskeliv på begge sider. 2 dage senere, altså den 3. september, erklærede England og Frankrig Tyskland krig. 2. verdenskrig var en kendsgerning. Krigen skulle blive en barsk realitet for indbyggerne her i Esbjerg allerede dagen efter den 4. september. Altså 7 måneder før Tysklands besættelse af Danmark den 9. april 1940. Engelske bombeflyvere lettede fra England med bombelast, der var øremærket nordtyske havne. Et af flyene mistede orienteringen og kastede sine bomber i den tro, at den var over målet i Nordtyskland. Men nej, 4 bomber faldt over Esbjerg. 3 af bomberne ramte havneterræn, og de forvoldte kun materiel skade. Men den 4. bombe endte her i beboelsen på Frodesgade 150. Hele den bygning derovre. Og lagde hele bygningen i ruiner. Nedslaget kostede ulykkeligvis den 26-årige frue Edel Hansen livet og sårede 7 andre personer. Ja, det er egentlig utroligt og heldigt, at flere ikke omkom, når man tænker på, at hele bygningen blev lagt i ruiner. Der opstod panik i Esbjerg, og mange borgere flygtede ud af byen efter bombardementet her. Man vidste jo i lang tid ikke, hvor bomben, om bomben var tysk, og hvor den kom fra, og om der kom flere fra oven. Men teknikere kunne fastslå, at bomberne var engelske. Og noget modstræbende måtte Bomber Command i England til sidst indrømme, at de ved en ulykkelig fejl havde smidt bomberne over Esbjerg, som altså kostede en ung kvinde livet. Selvfølgelig skal vi ikke glemme, at en tysk ubåd natten forinden havde sænket passagerskibet Athenia, som kostede 128 menneskeliv. Men bombningen her i Esbjerg og Frodesgade 150 kan med rette siges at have kostet 2. verdenskrigs første civile offer for engelsk eller franske våben i det vestlige Europa. Man har ikke tidligere hørt om faldende på grund af allierede bomber og kugler. Alle andre hidtidige dødsfald var jo tyskernes skyld, kan man hæve det. Edel Hansen i Frodesgade 150 i Esbjerg var det første civile offer for den allierede krigsmaskine, og dermed også det første danske civile offer i 2. verdenskrig. Men hun blev ikke det sidste. 2. verdenskrig kostede nær ved 60 millioner mennesker livet. England blev efterfølgende pålagt at betale krigserstatning til den danske stat og også betale for selve begravelsen, så man blev en statsbegravelse. Men Edel Hansens gravsted på Gormsgade Kirkegård, det findes ikke længere.